engang, hvordan jeg skal lave den her video. Og jeg har lige lavet videoer før på den her måde. Men jeg tænker, at det her kan man ikke gøre. Hej venner. Velkommen til endnu en video. Den her video, som jeg skal til at se nu, er super, super, super personlig. Den nyhed, som jeg skal til at dele med jer, er måske noget af det største nogensinde, der sker på den her kanal, og bare i mit og Alonas liv generelt. Jeg vil ikke spoil for meget, men bare lige for at give en hurtig introduktion, så er det ikke noget, mig og hende har snakket om, der skulle filmes. Det er noget, Alona selv fandt på. Jeg tror heller ikke, det var nogen, hun havde planlagt, fordi det bare skete så hurtigt. Vi havde ikke regnet med, at det skulle ske så hurtigt, jeg var bare sådan, du ved. Men igen, jeg skal ikke spoil for meget. Og som sagt, hun havde ikke fortalt mig, hun ville filme det her forløb, fordi vi havde nemlig kun snakket en lille smule om det, men vi var bare simpelthen ikke forberedt på det. Men se videoen. Det er en kæmpe, kæmpe nyhed for os og for fremtiden. Det er bare crazy. Og jeg er glad for, at vi nu endelig kan være sikre, og vi er stolte af at kunne dele den her nyhed med jer. Så se videoen, og så, ja, se den. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan man laver sådan en her video, men man kan ikke rigtig gøre det baglæns, så nu gør jeg det ligesom bare. Jeg har haft den her sådan lidt underlige følelse de sidste par dage. Jeg har ikke haft det dårligt eller noget. Jeg har bare haft svært ved sådan at sove. Jeg vågnede mange gange om natten, og sådan haft det lidt underligt. Jeg skulle have haft min menstruation for 2 dage siden. Jeg ved det ikke, men måske, hvad ved, om det er, fordi jeg er gravid nu. Jeg kender, at han er igennem i dag, og jeg ved, at det er lidt den eneste dag, han ikke er det de næste par mange dage. Så jeg vil tage en test. Min lillebror, han er hjemme, og han bor her midlertidigt. Så det er derfor, jeg visker lidt, fordi han skal selvfølgelig ikke ud før igen. Jeg kan mærke, at min puls er lidt høj. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg reagerer. Det er ikke så rigtig dejligt, hvis det er det. Og det er også lidt overvældende, hvis det er det. Så nu må vi se. Jeg bliver bare nødt til at få det overstået, så jeg ved, om det er en eller andet. Okay, nu har jeg så testet. Og den ligger bare her. Næste 3 minutter. Ej, jeg synes, jeg er overstået. Lige så. Det er meget mærkeligt at stå her og vente, fordi man tænker på, hvordan fanden man skal reagere, og sådan, når man filmer det her, jeg håber, ja, no, det er virkelig sygt, at det er sådan en hjerte, der banker så hurtigt. Og der er 1 minut igen. Ej, seriøst nu, jeg er bukket. Ej, fuck, jeg har frostet så fucking meget. Ej, nej. Seriøst. Jeg tror, at jeg har testet.
så er testen positiv. Det betyder, at testen er fucking positiv. Ej, nu skal jeg bare til fucking møde, og jeg kan ikke finde ud af, hvad fucking skal gøre, jeg forstår det. Jeg ved, hvordan fanden skal jeg vise det her til Kenneth? Jeg bliver nødt til at finde på et eller andet. Jeg ved seriøst ikke. Jeg har slet ikke tænkt det igennem. Overhovedet bare haft en mærkelig følelse. Og nu er det totalt antiklimaks også, fordi jeg ikke ved, om det er. Men jeg tror det. Jeg tror det simpelthen. Ej, hvor er det fucking sindssygt. Okay. Jeg tror, jeg så det, derfor jeg slet ikke reagerer. Altså sådan, det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg kan ikke... Vanvittigt. Okay, klokken er nu blevet 9:30 om aftenen. Jeg har stadig ikke sagt til nogen, at jeg er gravid. Ej, fuck, seriøst. Jeg står ude ved badeværelset lige nu, fordi... Og så har lukket døren ind til stuen, så jeg kan høre, om Kenneth han kommer. Og jeg har bare ikke kunne sige noget, fordi min lillebror har været hjemme hele dagen. Og det er bare ikke, han skal jo ikke vide det. Altså, samtidig med Kenneth. Jeg overvejede, om jeg skulle vente til i morgen, men det kan jeg seriøst ikke. Jeg kan ikke vente, fordi det kan jeg bare ikke. Jeg er ved at gå til. Samtidig med, jeg slet ikke forstår det. Altså overhovedet. Det er simpelthen sindssygt. Altså, jeg forstår det virkelig ikke. Jeg kan slet ikke reagere på det som... Altså, hverken den ene eller anden måde. Jeg kommer bare til at vise ham den positive test. Jeg kan ikke gøre noget andet. Det er bare det, jeg gør. Jeg tror, jeg tager en bog, og så lægger den ind i, og så sidder jeg inde i sengen, og så tror jeg, jeg siger til ham, at om vi ikke skal se en film eller andet, så kommer han ind, og så tror jeg bare, at jeg viser ham. Jeg aner ikke, hvad han kommer til at reagere. Det er virkelig, virkelig, virkelig mærkeligt, det her. Jeg tror bare, man har forestillet sig, hvordan man vil føle, og sådan, og lige nu kan man bare ikke føle noget, fordi det hele er så, så surrealistisk. Oh, ho. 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 Oh, ho.